Matas-mand. 100% for mænd. Om en time kan jeg byde på din daglige dosis af Simpsons med to forrygende episoder. Og så er ham der action-englænderen Jason Statham klar i filmen Crank High Voltage. Men lige nu snupper vi altså to episoder af How I Met Your Mother, hvor Lily, Barney og Robin er på jagt efter det perfekte bryllupsband.